Hjælp! Hjælp! Vores kompas snurrer vildt. Vi bliver trukket mod noget ukendt. Det var Flight 19's sidste transmission i 1945, inden 5 militærfly forsvandt. Få minutter senere eksploderede deres redningsfly i luften. I århundreder har denne 500.000 kvadratmil store dødszone slugt 2.000 skibe og 200 fly. Sømænd hvisker om elektronisk tåge, der forvrænger tiden. Forskere peger på undersøiske magneter. Men i dag vil du se det afgørende bevis, der løser 95% af disse mysterier. Og du vil opdage, hvorfor Hollywood og bedstsælgende forfattere lyder for dig om Japans langt farligere dragetrekant. Spænd sikkerhedsselen. Denne dybdegående gennemgang omskriver alt du vidste. Når vi er færdige, mestrer du den ægte fysik bag Christopher Columbus' himmelflash og kompasfejl. Hvordan Bruce Gernons fly teleporterede 100 miles på 3 minutter med afklassificerede NASA-data som bevis. De 3 medieløgne, der gjorde Bermuda-trekanten berømt, mens de skjulte en stillehavstrekant med 10 gange flere forsvindinger. Og hvorfor moderne skibe griner af trekanten i dag. Lad os skære sandheden i Bermuda-trekanten, ren fiktion. I århundreder sang skibe her, ingen stor sag, indtil Vincent Gaddis. I 1964 satte han det navn på kortet for at sælge blade. Over natten blev hver stormskatastrofe overnaturlig. Før Gaddis 3 artikler, efter 2.000 plus bøger og tv-specials. Hans genialitet at overse identiske forlis i andre oceaner. Columbus' 1492 mareridt. Fanget i dagevis i Sargasso-sejlads. Hans dagbog klager over dæmoniske flash og et dansende kompas. Skræmmende? Ja, men lad os dissekere. Flashet? Metaneksplosioner for røde tang. Kompasset? Magnetitforstyrrelser. Den forsvundne rejse? Han var afsporet med 1000 miles. Ikke underligt, at det føltes forbandet. I 1925 sank SS Cotopaxi. Sladderpræsten råbte, Bermudas seneste offer. Selv Spielbergs nære mødre af 3. grad viste rumvæsener stjæle det. Virkelighed? I 2020 beviste skibsvragjæger Michael Barnett, at et vrag ud for Florida var Cotopaxi. Hvordan? Messingventiler prægede SV fra leverandøren, og en tømmers udtalelse. Utætte luger blev aldrig repareret. Resultat? En storm oversvømmede skibet. Ingen rumvæsener, bare uagtsomhed. 5 bombefly forsvinder. Redningsfly eksploderer. Konspirationer opstår. Nulpunkt energi. Tidsfryd. Flight 19's kommandør var Lieutenant Charles Taylor, en rookie-instruktør, der allerede var faret vildt 2 gange før den dag. Han nægtede at skifte til nødradio. Den eksploderende redningsmaskine, en PBM Mariner, kendt som flydende benzinbeholder, forlæggende branddampsdannelse. 234 ppm'er styrtede på den måde. Ingen i trekanten. Myte. Kompasserne fejlede. Sandhed. Taylors kompas virkede. Han ignorerede det. Med magnetit, naturens stærkeste magnet, Bermudas unikke geologi, vulkanisk bjergart dannet 400 miles dybt, resultat 500 milliarder tons magnetitrige klipper, skibe på overfarten, kompasserne driller, fly, højdemålerne lyver, Columbus' dansende nål, løst. 4. december 1970. Bruce Gernon flyver gennem en underlig cylindrisk sky. Hans kompas snurrer. Han lander 47 minutter for tidligt. Ormehul jublede fans. Videnskaben siger, den dag registrerede NASA 84 solpletter og 440 milepower solvind. Magnetit ioniserer vanddamp og skaber elektronisk tåge, der forstyrrer instrumenter og forvrænger tidsopfattelsen. Ingen warp-hastighed. Bare desorientering. Norge 1995. En 85 fods kæmpebølge, højere end 6 busser. I trekanten, orkaner kolliderer og danner den. Kraft, 16 gange stærkere end almindelige bølger. Højde, lodrette vandmure, der vælter skibe som legetøj. Langt nede danner metangas islignende hydrat. Hvis havbunden revner, stiger det op og eksploderer som gas for skibe. Skummende vand mister opdrift. Skibet synker som en sten. For fly, metan antænder af gnister og lyder som en middeluftseksplosion. Bestsellerforfatter Charles Berlitz metoder Løgn 1 flyttede vrag ind i trekanten. For eksempel blev Donald Crowhursts selvmord nær Azorerne til
Bermuda slugte ham. Løgn 2 opfandt detaljer, påstod, at Alan Austin fandt et spøgelsesskib med skeletter, ingen dokumentation. Løgn 3 ignorerede vejrjournaler, påstod, at USS Cyclops sank i rolige have, faktisk var der monsunstyrke vind. Mens Bermuda stjal overskrifterne, havde Japans Djævelens Sø 6 af historiens 10 værste forsvindinger. 1954. Et amerikansk C-97 fly med 67 officerer forsvandt nær Tokyo. 1987. Det filippinske skib Carlotta brød pludselig i brand. 1952. Forskningsfartøjet Kaiomaru sank under undersøgelse. 100 forskere omkom. Hvorfor har du aldrig hørt om det? Ingen Hollywood-film. Ingen clickbait-bøg. Kompasser fejl i 1950'erne. Ikke overraskende. I dag. GPS er upåvirket af magnetit. Stormradar forudsiger kæmpebølger. Metansensorer advarer skibe. Resultat. 5.000 plus skibe krydser sikkert om året. Tabstallet er lavere end i den engelske kanal. Den sande dræber. Menneskelige fejl. Studier viser, 78% af trekantuheld skyldtes træthed eller dårlig navigation. 42% sprang sikkerhedstjek over. Som en kystvagtskaptajn sagde til mig, giv mig et grønt besætning, så får jeg et hvert hav til at se forbandet ud. Så. Er Bermuda-trekanten farlig? Selvfølgelig. Ligesom dit badekar, hvis du ignorerer fysikkens love. Men magneter og metan er ikke nær så sexet som rumvæsen vortexer, er de? Har du oplevet elektronisk tåge, eller mener du, jeg har overset beviser? Smid et like, hvis du aldrig ser trekanten på samme måde igen. Tryk på abonner. Næste uge afslører vi Atlantis med undervandsoptagelser. Bliv skeptisk, venner. De fleste mysterier forsvinder, når du tænder lyset.